annonceret før, så er det en juniorkamp i featherweight, altså op til og med 65,8 kilo. Den første, som vi skal have ind her i buret, er fra Herlev og fra Buddha Fight Academy. Mine damer og herrer, i blot ringhjørn, giv en stor hånd til Attila Oulu! Ja, så sidder der 65 kilo og måske et par hundrede gram på dem. Mick Attila Oulu skal vi have i buret, og han skal op mod Oliver Petersen. Ikke, skal vi sige, to fighter, som siger den store internationale MMA-verden. Så meget nu, det kan være, det kommer en dag. Det gør det helt sikkert. Jeg tror, at den første kæmper, vi har budet her, han blev dansk mester i 2022. Det var hans debutkamp, hvor han i ender stoppede Rita Javad, som vi så op i Frederikssund. Og nu er klar her til sin anden juniorkamp i aften. Det er en 16-årig dreng, som træder budet her for anden gang. Og hvis han fortsætter, hvor han slap til DM, så får vi en spændende kamp at se i aften. Og som sædvanligt, vi har jo vores trofaste seere, men der kommer altid nyt til, så er der jo en tradition her, man skal lige clears, inden man får lov at gå i buret. Det hele skal være i orden, neglene må ikke være for lange, der er mange ting, der lige skal være styr på, og det er selvfølgelig for sikkerhedens skyld, og ikke mindst sikkerheden for modstanderne. Og så er man clear til at komme i buret. Som den første mand, unge mand heroppe i buret, giv en stor hånd til Attila Oulu. Så i dag var her, så skal vi have allerede den første lokale helt. Vi skal nemlig have den første fighter fra Great Danes Fight Club her i Odense. I dag var her, giv en kæmpe stor hånd til rødt ringhjørne, Oliver Kielstrup Jessen Petersen! Og her har vi så til stort bifald Oliver Petersen, Great Dane Fight Club, og så er vi jo lokalt. Så er vi lokale, det tror jeg også tydeligt, vi kan høre på publikum omkring buret. Oliver Petersen her kommer i buret til sin debutkamp i aften, men han er bestemt ikke en knægt uden erfaring. Han har været dansk mester i thai-boksning, og ligesom hans modstander, han træder over for lige om lidt, så kommer de begge to for to dygtige thai-kamp eller thai-sportsklubber. Oliver træner ved siden af, også ude til Blue Thai, og har snakket med begge kæmper i en kamp i aften, og de har begge sagt, at de forventer, at det bliver en flot striking-kamp, som vi glæder mig rigtig meget til at se. Det er jo i hvert fald en kamp, der lægger op til, at man har lov til at have forventninger til. Det er jo rutinerede folk i hvert fald i forhold til at være inde og kæmpe kampsport. Det er der ingen tvivl om, det er. De har også nogle erfarne herrer i deres ringhjørner. Både Oliver har Martin Kampmann, og Attila har Jason Forsellio i ringer. Så skal vi lige have den unge ring. Nummerpige, som det hedder. Jeg tror ikke, men det hedder en nummerpige. Vi signerer ikke, vi får ikke ballade for det. Det hedder en nummerpige. Færdig arbejde. Attila Oulu og Oliver Petersen. Altså op mod hinanden. Og med modtøj baggrund. Nick, det siger mig, at de plejer at være gode til at sparke nogle low-kick i hvert fald. Det er der ingen tvivl om, de er. Og det tror jeg også, at både Oliver og Attila kommer til at vise her i aften. Men lad os prøve at se, hvordan gameplanen er. Man kan sige, når Oliver har den her striking-baggrund, så kan det være, at Attila måske går ind og vil søge til gulvet. Men indtil videre, så starter vi godt stående. Og der har vi den første nedtagning af Attila Oulu. Ja, armen blot ind til en guillotine allerede. Oliver forsvarer rigtig pænt, men den er altså forholdsvis tight. Og jeg tror altså, vi er ret tæt på en submission allerede her. Ja, den sidder godt, den der. Pua. Oliver forsvarer rigtig pænt, men den sidder stadig fast. Var det godt at arbejde og komme ud af den, eller var det for dårligt, at han ikke holdt fast? Det var rigtig flot. Altså, god strækning af begge kæmper her fra start af. Der bliver lagt godt pres på, og der er bund i slagene. Kom, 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 kom! Hold da!
hold afstand, Lasse! Tydeligt at sige, at Oliver striking bare rundt med knæene og slagene her. Det er altså noget, der sætter sig. Ja, de kommer altså til at gøre deres effekt, de knæ der. Det gør de altså. Og vi er godt og vel kun halvvejs ind i første runde her. Den trimmer her, men simpelthen her er Attila Urup. Rammer med en hook og stopper simpelthen Oliver Petersen, i trods for, at han pressede Oliver, eller Attila, op ad buret. Han havde jo egentlig meget godt styr på det. Det havde han altså. Nu håber jeg bare, at det ser ud som om, at han er på benet igen, men selvfølgelig meget skuffet bliver ramt her af et hårdt, hårdt hukslag. Ja, det var et meget, meget kort aftræk. Altså, den sad og flot slået. Og det er jo det drama, der altid er i MMA. Man tror lige, at den ene har styr på tingene, og så kommer der altså bare lige et drøm fra den anden verden. Kort aftræk, knastørt, og fuldstændig, den connecter fuldstændig som den skal, men han er heldigvis klar igen, Oliver Petersen, eller han ser i hvert fald heldigvis klar ud, Oliver Petersen, men det er klart, der bliver holdt godt øje med ham fra den medicinske stab efter sådan en tur her. Og så skal vi lige have gjort det officielt. Første kamp bliver afgjort i første runde. Knockout i det blå ringhjørne. Vinder Attila Urup! Altså Attila Urup på knockout. Attila Urup slår jeg igen. To kampe, to streger på knockout. Hvordan føles det at stå her på sejren? Det føles jo helt umærket, faktisk. Det er sådan normalt lørdag. Men jeg har nogen at sige, du ved. Float like a butterfly, sting like a bee. When you hear me humming, you know I'm coming. Let's go. Attila Urup, mine damer og herrer. Første sejr i aften.